Her på stedet er det nok mere kunstnere, der optræder. Du er mere folkets mand, ikke? Og så til et nyt navn i dansk top sammenhæng. John Mogensen. Der er noget galt i Danmark. Dybøl Mølle maler helt af helvede. Nej, er denne vi skal. Far, de spiller din sang i radioen. Rejse med andres mening, selvom det er dem, der står for skoen. Der er noget skivet i toppen, og det trænger til at skifte. John, stop! Alt skal fandme være så skideperfekt. Ja, selvfølgelig skal det være perfekt. Der er fuldstændig en sånt. Alle. Det skal nok gå. Du er klar. Det gør du altid. Så længe jeg lever. Jeg drømte, du gik fra mig. Så længe mit hjerte slår. Hvis jeg skal være ærlig, John, så tror jeg sgu aldrig, du bliver tilfreds. Så længe vil jeg elske dig. Det er til dig, skat! Helvede! Du hader at stå på en scene, alligevel tager du altid af sted. Hvad fanden sker der? Kom så! Jeg kommer kun hjem, hvis jeg siger, at jeg elsker jer. Hvis jeg siger, at jeg elsker dig, du elsker dig. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe ved. Vi søger en pianist. Hygge pianist! Pikke hyrenist! John. Jeg har kraftedet med John Mogensen!